Min grund til at komme her var faktisk lige efter en skiferie, hvor jeg kom hjem fuldstændig ødelagt i min ryg. Og jeg har i flere år gået hos en fysioterapeut, og det har hjulpet. Men hun skulle holde op, og så sagde hun til mig, at jeg skulle tage og prøve en kiropraktor. Og hvad er nærmere? Jeg bor lige rundt om hjørnet, så jeg ringede flux herned, da vi var kommet fra skiferie. Og jeg var da helt ødelagt, og det var helt utroligt. Bare en måned efter, der kunne jeg nærmest gå uden smerter. Det har jeg ikke prøvet i flere år, så det var helt utroligt. Helt fantastisk. Det var det godt nok. Jeg har fået det rigtig godt. Stort set ingen smerter i benene, og stort set slet ikke nogen smerter tilbage i hofterne. Og i det hele taget, livskvaliteten er meget stærkt forbedret. Jeg ville også godt kunne have ønsket at løbe igen. Det kommer jeg måske ikke til, men jeg er begyndt på min gymnastik igen, og det går rigtig godt. Så det er jeg meget glad for. Og en tillægsgevinst, jeg har fået oven i det her, er, at jeg ligesom har fået en energi tilbage, som jeg måske havde før. Den var ligesom lidt forsvundet. Og lige pludselig så mærkede jeg den igen og tænkte, det var dog utroligt. Jeg har ikke tænkt på det, når du går der og har smerter og sådan noget. Så er det ligesom om, at det forsvinder lidt. Men ens tanker, de kredser alt for meget omkring de der smerter, ikke? Så det fik jeg tilbage igen, og det var altså helt utroligt. Det var en oplevelse for mig, vil jeg nærmest sige, at lige pludselig mærke, for jeg har stort set ikke opdaget, at den var forsvundet. Så det var ret lækkert. Og i dag, der har jeg det bare rigtig godt. Jeg har jo gået her et halvt år, og går fortsat ved 14. dag, og er rigtig glad for det. Kan ikke undvære det. Som sagt, så er jeg også begyndt at gå til gymnastik igen, og cykle og træne i det hele taget. Bliver man holdt i ørerne med, når man går her regelmæssigt, så kan man nok sørge for at få lavet sine øvelser. Så alt i alt, så er jeg helt utrolig glad for det.